da det var begyndt, for jeg var jo ikke klar over, at det var begyndt. De der start, de første spæde startsignaler, det var først nogen, jeg opdagede bagefter. Nå, det var der, det var derfor. Og sådan noget. Men i den spæde start registrerede jeg, at jeg begyndte at kigge mere og mere ned i jorden, når jeg gik. Og at jeg helst ikke ville se folk i øjnene. Andre mennesker i øjnene. Og at jeg holdt op med at deltage i alting, bortset lige fra mit arbejde. Det var de første tegn på det. Det er en sygdom, der er ledsaget af meget skam og skyldfølelse. Skyldfølelsen kom selvfølgelig af, at jeg startede med at bebrejde mig selv, at jeg havde været den, jeg var. Tak skal du ellers have. Og at jeg havde udviklet mig til den, jeg var. En enorm skyld over, at jeg ikke havde taget nogen ting alvorligt nok, åbenbart i starten, eller alle den slags ting. Jeg havde ikke været rigtig. Skammen, den kom selvfølgelig af, at jeg nu var ubrugelig som menneske. At jeg ikke havde ret til at være blandt mennesker, når jeg havde det, som jeg havde det. At jeg var ikke tilhørt, havde ret til at kalde mig menneske. Jeg er netop det. Ikke havde ret til at kalde mig menneske blandt mennesker. Det var skylden og skammen. Og den varede ved og varede ved og varede ved. Til hele forløbet overstået. Ej, ikke hele forløbet, men i hvert fald til jeg blev indlagt. Jeg skal lige fortælle en episode. Ja. Fordi der var en instruktør, der hed Søren Melson, som jeg havde arbejdet utrolig meget med. Mest på tv, men også på teatret. Og han havde engang fortalt mig en historie om, at han havde siddet på sit kontor nede i Nyhavn. Han havde lavet en Danmarksfilm. Og den var forbi, og så sad han på sit kontor. Det var PH Poul Henningsen, der havde skrevet den. Han sad på sit kontor og kunne ikke holde livet ud mere, og havde købt en pistol, som lå i skuffen på bordet, og havde taget den frem og lagt den foran sig på bordet. Og så synes han lige, at inden han nu gjorde det, skød sig, ville han ringe til sin gode ven PH og sige farvel. Og det gjorde han så. Og PH tog telefonen, og han sagde, jeg vil bare sige farvel, Poul, fordi nu skyder jeg mig. Nå, for satan, jamen, så god rejse, du gamle. Hvorefter han knaldede røret på igen, altså. Og som Søren, han fortalte, det var nok. Ja. Jeg tænkte, hvad fanden skete der lige her, tænkte jeg så. Han flåede mig sådan set gennem nåleøjet med den bemærkning. Så jeg ringede til ham lynhurtigt igen. Nej, han ringede til Søren 10 sekunder efter. Og så sagde han, Søren, der var sgu bare lige en ting, jeg glemte at sige til dig. Du, altså, hvis du nu ikke gør det, så får du det sgu aldrig værre, end du har det nu, så det kan du vel også overleve så. Og som sådan, så, det flåede han gennem nåleøjet, altså, at han tog det på den måde der. Ja. Ham tog jeg ud og besøgte en aften, en sommeraften, da jeg havde det skidt. Og vi sad uden for huset fik en kop kaffe. Og jeg fortalte ham, hvordan jeg havde det, og jeg var bekymret over, at jeg havde det, som jeg havde det, og at det var forfærdeligt, som jeg havde det. Sådan noget. Og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Det ved jeg, sagde han så. Chokolademus, min dreng. Hvad fanden mener du, sagde han så? Chokolademus! Forstår du? Det er det eneste, der rigtig hjælper. Når jeg har det skidt, du, så tager min kone, hun gør det, hun en gang imellem laver sådan 10 glas chokolademus og sætter ind i køleskabet. Og når så jeg har det skidt, så giver jeg mig et af dem, så har jeg det sgu bedre igen bagefter, du. Chokolademus, min dreng. Jamen altså, chokolade er jo svaret på alt, ikke? Nå, det er det. I hvert fald i min verden. Nå. Chokolade kan løse alting, i hvert fald midlertidigt. Okay. Ja, jeg opdagede jo også på et tidspunkt, at spiritus kunne løse alting. Altså. Og det holdt jeg sgu hurtigt op med, altså. Det må jeg nok sige. Det var kun et par dage, det stod på. Det var nok meget godt. For jeg rundede op hver morgen og havde det værre, end jeg nogensinde havde haft det, før jeg begyndte at drikke det glas vin. Eller den flaske vin. Ja, det var meget godt. Der vil jeg så, sige. Så jeg kan kun anbefale, lad være med at bruge den løsning i hvert fald. Ja, det er en meget fin måde at sige det på. Ja.
Igen og igen forsøgte du at bede om hjælp hos kolleger, familie og venner. Hvorfor tror du, de ikke handlede på det? Altså for eksempel hjælp med at få dig indlagt? Det var i 1978, altså faktisk for 40 år siden, det skete det her. Og depression var jo ikke en diagnose, men sådan set. Ja, psykiatrien kendte den godt og forskede i det osv. Men den almindelige dansker vidste ikke noget om det rigtigt. For det hed så, at man var lidt til en side. Eller man havde besluttet sig til at drage, eller ens sind drage til de evige jagtmarker, sådan lidt før man selv kom. Det var sådan et udtryk, man havde nede på Stevns i hvert fald. Og at, ja, det var sådan nogle udtryk, man havde, men depression som diagnose, det var ikke noget, den almindelige dansker kendte noget til. Så jeg var jo omkring en forfærdelig masse stratenrøver og alternative fidusmager, som lå på lur i rabatten for at fange, hvad hedder det, forvildede sjæl som mig. Og det var jo altså en vandring, der var utrolig altså fantastisk, som jeg i dag griner af mig, som jo dengang bare sendte mig længere og længere ud i depressionen. Jeg kommer gående ned af Falconeret en dag, og derude på fortorvet, der står der en ung mand med sådan et clipboard og nogle papirer på, og så standser han mig og siger, må jeg godt lige spørge dig om noget, og sådan noget. Det gjorde han så, og jeg svarede på spørgsmålet, og så sagde han, vil du ikke lige komme ind og udfylde nogle spørgeblanketter, og det var Scientology-kirken, der havde et kontor der. Jeg kom ind, og jeg sad og udfyldte alle de her spørgsmål, hold kæft, det var mange, det tog mig næsten en time. Og så bliver de leveret op på kontoret bagved, og ganske kort til efter, så bliver jeg kaldt derop. Og ham, der sad derop, som var lidt mere på strå end den anden, han startede med at sige til mig, svare mig helt ærligt på et spørgsmål. Har du nogensinde slået et barn ihjel? Bare behar, sagde jeg så. Ja, for når jeg læser det, du har skrevet her og svaret på, så får jeg absolut den mistanke som det første. Måske var han lidt på sporet af det rigtige, fordi jeg havde måske slået mit eget barn ihjel, mig selv, altså min. Lige her, midt i Scientologys hovedkvarter, sad Henning Jensen og følte, at depressionen havde taget livet af hans indre barn. Stress havde fået ham ud på virkelig dybt vand. Alligevel tvang han sig selv op på cyklen og cyklede over på teatret. Jeg var så afkræftet og så ufokuseret, at jeg bare. Jeg viskede bare mine replikker frem på scenen. Det var det eneste, jeg kunne. Jeg havde ikke nogen kræfter tilbage. Og det passede måske meget godt til den rolle, jeg spillede. For det var den franske digter Paul Verlaine, jeg spillede i et stykke. Så, men det var på Allé-scenen, jeg havde fået orlov fra Det Kongelige Teater. Og på et tidspunkt under prøverne, så var Bent Meiding, som var chef der på det tidspunkt, så sød, da han så, hvordan det stod til, og inviterede mig med på en weekend op i hans sommerhus, op ved Sjællandsøjet, hvor han så sad og hørte mig hele weekenden i teksten, fordi jeg var ude af stand til at lære udenad selvfølgelig. Og vi gik nogle ture, og så videre, og så videre, og så videre. Og så kørte vi hjem næste dag, og så fortsatte vi prøverne så godt vi kunne. Men spilleperioden var, når jeg var uden for scenen, oplevede jeg, som når vi spillede, så lagde jeg mig en fosterstilling ude i sidekulissen. Og jeg oplevede, indtil jeg skulle ind igen. Og jeg oplevede tit regissøren gå bag om scenen over til mig og sætte sig på huk og bare lægge sine hænder på mine skuldre og sige så rolig, rolig, rolig. Og sådan noget. Det var en frygtelig periode. Og når forestillingen var forbi, styrtede jeg op på garderoben, flåede kostymet af mig, tog mit eget tag på og flygtede ud af teatret, så hurtigt, at jeg faktisk løb ud i alle de publikummer, der kom ud derfra, som lige havde siddet og set mig op på scenen. Det var grotesk. Men jeg gennemførte det trods alt.
Du beskriver et skæbnesvangert øjeblik, hvor du står helt ude på kanten og ikke kan mere. Men så får du et helt særligt opkald. Kan du gengive det for os? Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne skynde, jeg vil starte med at sige, at depression og depressionssygdommen er så alvorlig, at det forekommer en, at dette ikke at være i live og have den, er den eneste vej ud af den. Det vil sige, at selvmordet begynder, og det viser bare, hvor alvorlig og hvor forfærdelig en sygdom det er. Selvmordet begynder at stå mere og mere som den eneste løsning, fordi smerten er så stor. Og på et tidspunkt kunne jeg ikke mere. På et tidspunkt i den sommer, hvor jeg var helt alene. Og derfor tænkte jeg, nu gør jeg det. Og jeg fandt det sidste rene tøj, jeg havde, og lagde det frem. Fandt et tæppe i min taske, lagde tæppet ned, og så havde jeg så mange piller fra en af de der alternative, og det var hun jo ikke, men fra en af de der mennesker, jeg aldrig skulle have været i nærheden af, som bare havde givet mig så mange, altså, og jeg havde dem i min taske. Og de lå der og mit tæppe, og så skulle jeg til at skifte tøj, for jeg ville være pæn og ren, når de fandt mig ude i skoven. Det var så sandt ikke så længe siden, at Tove Ditlevsen havde valgt den udvej, så jeg havde lært muligheden på den måde der. Så ringer telefonen. Så er det min fraskilte kone, der siger, Henning, Sara vil lige sige, det er min datter, Sara vil lige sige godnat til dig. Det er fint, sagde jeg så. Så fik jeg Sara i røret. Og så, far, jeg bare sige godnat og så godt. Og da det skete, så kunne jeg ikke. Så kunne jeg ikke gennemføre, hvad jeg var i gang med. Og så sagde hun også, kommer du ikke snart og besøger mig? De er bare flyttet i en lejlighed i Gothersgade, da vi blev skilt. Og jeg sagde, jo, det gør jeg, så. Kommer du ikke i morgen? Jo, det vil jeg godt. Altså. Og dermed var det jo sket sådan set. Jeg havde lovet noget til et menneske, der jeg ikke måtte svigte. Så jeg pakkede tingene ud igen og gik i seng. Men det var så tæt på, som tænker skal. Jeg vil sige, hvis den opringning ikke kunne komme, så tror jeg, jeg havde gjort det. Eller er nogenlunde sikker på, at jeg havde gjort det. Så der reddede hun mit liv. Men så endelig sagde jeg til mig selv, det her, det går ikke, det går galt, det her rigtigt for alvor. Og så kom jeg i tanke om, at min egen kulturminister, jeg var også skuespiller, var Lise Østergaard, som var kantsyg og professor. Så jeg ringede ind til ministeriet en dag, og en ung mand tog telefonen, og jeg sagde, det er Henning Jensen, jeg vil gerne tale med ministeren. Og så sagde han, mener de den Henning Jensen? Ja, jeg mener den Henning Jensen, sagde han. Et øjeblik. Kan du godt lige vente 5 minutter? Ja, det kan jeg godt. Så kommer han tilbage og siger, ministeren vil gerne se dig i morgen eftermiddag kl. 1. Så jeg tog ind til hende så i en taxa. Og så sagde hun, jeg fortalte hende, hvordan jeg havde det, og hvordan jeg havde haft det i lang tid. Og så sagde hun selvfølgelig, at desværre kunne hun jo ikke hjælpe mig. Det måtte hun ikke. Hun måtte ikke praktisere, når hun var minister. Så men hun kendte den rigtige. Og hende ville hun snakke med personligt, og det gjorde hun så. Og det var Rigshospitalets chefpsykolog, Alice Tejlgaard, viste sig så senere. Så jeg kom i min første konsultation hos hende, og var der 2 gange. Og så en fredag, hvor jeg var i konsultation, så sagde jeg, jeg kan ikke mere, Alice, jeg kan ikke mere. Jeg er så bange for at tage livet af mig selv. Så sagde hun, hvis du lover mig, at du ikke gør det, og kan vente til på mandag, så kan du komme ned på den bedste afdeling med den bedste oversygeplejerske her. Men der er først en seng ledig på mandag. Men ring til mig privat, hvis du ikke kan. Så jeg sad den weekend og ringede ikke til hende, men klarede den weekend. Ja. Og blev så indlagt på Rigshospitalet.
og lå der i 3,5 måneder, hvor Per Bæk var chef for den gang der.